Jeg kom op for at se sådan lidt forskellige ting, måske inden for sexlegetøj, og blev inspireret til mit eget sexliv og sådan noget. Også for at se lidt, hvad det er, det egentlig går ud på. Her kan man jo også få sælgerens vurdering med i det, og så stille spørgsmål, og det synes jeg ikke rigtigt, det er så nemt over nettet, hvis der. Så kigger man bare på et produkt, og så satser man på, at det kan tilfredsstille en, eller løbe op til ens forventninger, hvor her kan du faktisk snakke med nogen, og så få vejledning om, hvordan du bruger det. Det er fuldstændig rigtigt, at man får det overalt på internettet, så det er mit indtryk, at vores gæster godt kan lide at komme ud og opleve lidt af den virkelige verden også, og ligesom føle på tingene. Og her har man jo mulighed for at blive vejledt. Og hvis man handler på nettet, jamen, så har man mulighed for at møde nogle af nettets butikker, der fysisk er til stede her, og ligesom møde dem, der sidder bag skærmen. Og hvad synes du så om messen, det du har set andet indtil videre? Jamen, jeg synes faktisk, det er rigtig fint, og jeg synes også, at folk er rigtig gode til sådan at forklare tingene og vise nogle forskellige ting herude. Så det er jo helt klart op til mine forventninger.